We have published the Corporate Social Responsibility Report for 2023. It's an exceptional work that has been done by our team. I'm very proud of the job that has been done. 2023 was a good year for us. CSR, det handler om vores værdier, det handler om vores mission og vores vision, men allermest handler det om, hvordan vi er mellem hinanden og i forhold til andre. Her hos Metro Service, der genanvender vi rigtig meget. Når hjulene bliver for slidte, og vi ikke kan reprofilere mere på vores maskine, så er det, vi sender dem ud og får dem smeltet om, og måske kommer det ud og bliver din nye elbil. I Metro Service der gennemfører vi en årlig medarbejdertilfredshedsundersøgelse. Undersøgelsen har til formål at sikre, at vi til enhver tid har de bedste forudsætninger for at arbejde med det gode, sunde arbejdsmiljø og trivsel i organisationen. Metro Service har stor fokus på konflikthåndtering for stewards. I 2024 bliver der sat et fokus på håndtering af konflikter for stewards på nattevagter. We promote safety at all levels. We care about our passengers. We want them to have a pleasant journey, but at the same time, we do not go into compromising with safety. Vi har 800 leverandører og en chat, og det handler om vores samarbejde med vores leverandører, men også hvordan vores leverandører lever op til de generelle krav, der er omkring, hvordan man opfører sig over for andre. I Metro Service er vi stolte over hver år at donere op til 250.000 kroner til vigtige, værdige formål i metroens nærmiljø. Vi har stort fokus på at skifte alle vores lyskilder til LED-lys, og vi håber på i 2025 at skifte på alle stationerne. Hos Metro Service, der holder vi meget af lærlingen. I 23 der blev det 16 styk. I 24 der satser vi på mange flere. Her i kontrolrummet, der arbejder vi konstant 24 timer i døgnet, alle ugen 7 dage, 365 dage om året. Det betyder, at vi har brug for IT-hjælp alle ugens dage, inklusive nat og weekender, helligdage osv. der. Nu har vi fået implementeret det, så det har hjulpet os en hel del. Metro Service, we work seriously with management system. We are currently certified in terms of quality management system 9001, cyber security 27001. I think we should be proud of the work that has been done, and we're looking forward for the next year.